Mange katte og hunde ligesom Frida her, de døjer med tandproblemer. Derfor er det vigtigt, at de kommer ind, så vi kan få lavet en god tandrens, hvor vi renser med ultralyd, vi polerer, og så får vi taget nogle gode røntgenbilleder af tænderne. Røntgenbilleder er rigtig vigtige, fordi ved 4 ud af 10 tilfælde af tandproblemer, der kan vi ikke se det udefra, og vi skal have nogle gode røntgenbilleder til at kunne vurdere tandrødderne. Hvis der er dårlige tænder imellem, så skal vi operere tanden ud. De skal typisk deles, og efterfølgende så skal vi sy igen. Det er vigtigt, at vi får taget de her tandproblemer i opløbet. Derfor er du naturligvis velkommen til at komme forbi til et gratis tandtjek.